Så i gårsdagens video, der nævnte jeg, at det var slut for mig. Min chance om at få, ja, en af dem her. En Ronaldo, en Messi, en Mbappe, Van Dijk eller Reus. Den er så slut. Jeg fik dem ikke i rewards, derfor så burde der ikke være flere chancer. Men jeg har givet mig selv en aller sidste livlin. Så mit mål er, at i løbet af den her video, der kan vi se en af dem her blive pakket. Men ellers, hvis vi ikke ser dem i dag, så ja, se videoen i morgen. Men ja, det er ikke nogen hemmelighed. Jeg er måske lidt afhængig af packs. Men jeg er samtidig så jysk, at jeg ikke bare går ud og spenderer points efter points efter points på åben pakker. Jeg åbner lige en gang imellem her og der. Men når man finder en metode, der kan give dig packs, gør dit hold bedre, og i længden faktisk sparer dig coins, så slår jeg til. Og derfor har jeg netop i det her sekund solgt Patrick Vieira 88, ligger inde med 1,6 millioner coins, og skal nu lave hans prime. De to første som altid, de er heldigvis klaret. Icon, der har vi Matheus liggende, vi kan indsende til allersidst. Og så de tre dyreste hold, det er altså den, jeg lige kigger på først. Hvordan kan jeg lave mod for spillere her i klubben? Kan jeg lave bare nogen af dem, en af dem? Måske købe en enkelt spiller her og der? Ja, nu skal I se. Første hold, 89 rated. Bang. Alt er første ejer, intet af det kan sælges. Okay, måske kan, ja, Daniel Vaz, han kan sælges. Men Schultz, Laporte, Benitez, Doherty, Kane, Koke, ingen af dem, de kan sælges. Så 89 rated hold, krydser vi af, laver helt gratis. Ja, vi vinker farvel til gode kort, men I har set mit hold. Mit hold er vanvittigt nu. De kan ikke gå på alligevel. Så jeg tænker, vi klarer den. Så første hold indsendt, og det, ja, vi fik lige en 100k pakke gratis. Så har vi 88 rated hold. Hvor mange spillere skal vi så ud og købe til det her hold af 0 coins? Chiellini. Jeg ved ikke, jeg gerne har brugt ham, men jeg troede faktisk, han var højere end 1,87, så derfor er jeg så sådan, jeg får ikke brugt ham. Så vi smider ham selvfølgelig bare ind i en SBC. Hvor der igen på det her hold har en værdi af sådan 0 coins cirka. Piatek kan ikke sælges, Martic kan ikke sælges, ham her. Aner ikke, når jeg har fået ham, men han kan ikke sælges. Naldo, Isco, ingen af dem kan sælges. Så jeg har nu ikke blot lavet 89 gratis, jeg har også lavet 88 vurdering gratis. Og den her SBC bliver billigere og billigere at lave. Og så tænker jeg, 87, har du virkelig også lavet den fuldstændig gratis? Næsten. Alt her havde jeg i forvejen undtagen en Godin, som kostede mig 47.000. Så de første SBC'er, de første tre SBC'er af de dyreste, har jeg lavet for samlet 47.000. Plus jeg har en icon liggende, hvis man tager den med. Så jeg formår faktisk at tjene coins på at opgradere mine 88 til 91. Plus jeg får packs. Jeg er et geni, jeg ved det godt. Så vi indsender os den her. Vi har samtidig en del 84 rated liggende, vi kan bruge i andre SBC'er, hvis der er. Så laver vi resten af de her SBC'er off cam. Det koster, jeg tror det koster ca. 400k de resterende. Vi har 1,6 mil liggende. Det vil sige 1,2 i overskud. Plus packs. Jeg siger bare, at det her hold, det kan snart blive meget, meget godt. Det kan være, at jeg køber Edwin tilbage. Jeg ved det ikke. Vi skal også lige se, hvad vi får i vores pakker. Men ja, lad os færdiggøre resten af SBC'en. Og cirka en halv time senere mangler vi blot en enkelt SBC at indsende, og så Patrick Vieira done. Må jeg dog hellere give shoutoutet videre til en af mine mods på Twitch, Alman. Det er ham, der står for at lave de her 83, 84, 85, 86, og ja, det var vist det. Det var også ham, der lavede hullet. Det var ham, der har lavet min opgraderingspakke igennem hele Team of the Season. Så shoutout Alman, der har gjort Team of the Season content nemmere for mig. Men vi skal selvfølgelig selv indsende den allersidste, hvilket bliver et icon. Og jeg har ikke tænkt mig, jeg har 1,2 liggende. Jeg har ikke tænkt mig at gå og bruge penge på et icon. For jeg har jo et liggende, der alligevel ikke kan sælges. Jeg hentyder ikke til Hullet eller Ronaldinho for den sags skyld. Jeg hentyder til Prime Lothar Matthäus. Et kort, jeg gav 45 minutter efter den første kamp i Foot Champions i sidste uge. Og så var han bare virkelig, virkelig, virkelig dårlig. Ind på midtbanen handler om at have højde fysik. Det er blandt andet Vieira, manden der erstattede ham bagefter og efterfølgende gik 18 kampe ubesejret. Og nu kan vi den dårlige version, den får i dag. Det var det, han gjorde perfekt. Han fyldte ind på midtbanen. Matheus fyldte ingenting. Det er synd, for det er vanvittigt gode stats. Jeg kommer ikke til at bruge ham resten af FIFA. Så vil jeg lige så godt bruge ham på en icon. Og så underkøbet den bedste defensive midt i spillet. Udover hans moment. Men den SPC, den kommer altså ikke i år åbenbart. Så vi indsender trup. Farvel til Matheus. Tak for views. I hvert fald ikke tak for så meget det, du har spillet. Det var ikke 45 minutter, jeg vil huske specielt godt. Vi trykker indløs præmie. Og så er Vieira done. For andet år i træk har jeg lavet Patrick Vieira Prime. Sidste år der blev jeg dog hacket ugen efter. Hacker, hvis du overvejer noget nu, lad være. Okay, lad være. Jeg har også lidt mere sikkerhed i år, så bare prøv, okay? Ikke prøv. Så vi fik ham i 18. Noget knap nok at bruge ham. Prøver ham igen i FIFA 19. Dog meget sent i FIFA 19. Men bedre sent end aldrig, er det ikke det, man siger? Og derfor så skal jeg altså til at se på sådan en icon-animation nok en gang. Og jeg kan godt vende mig til det. Vi har set det med Dinho, vi har set det med Hullet. Og vi har set det nu
med Patrick Vieira. Flere og flere låse spiller på min hold. Jeg ved det godt, om det er klogt eller dumt. Det er ikke til at sige. Men det der kort, det bliver jo ikke overgået. Der kommer ikke nogen Team of the Season længere, hvor man tænker, wow, han er vanvittig. Kan jeg starte Vieira? Det skete bare ikke. Jeg fik Witzel. Han var stadig ikke lige så god. Så jeg stoler på mig selv, når jeg laver det her kort og tænker, det er endgame. Der kommer ikke til at være nogen til prisen osv., der kommer til at være bedre end det der monster. Plus en Arsenal-legende. Det er også plus. Og det skal siges, jeg lavede Vieira for 400k. Og plus jeg får pakker. Det var en no-brainer. Og selvom jeg nok har sagt tidligere, at det næste og sidste icon, jeg laver i år, det bliver Angri. Men jeg tror bare, jeg køber Angri, hvis det er. Lige nu, jeg har stadig lyst til at lave rewards-video, recap-video. Det kræver bare, at jeg skal have Elite, og for at få Elite, så kræver det det bedste hold. Jeg vil nok godt kunne få Elite med Angri alligevel, men med Vieira, så kan vi push til Elite 1. Om det sker, det er så ikke til at sige. Det, der er til at sige, det er, at vi har en masse pakker liggende nu. Helt præcis 9 pakker. Nogle gode, nogle dårlige. Banan 50, der er en 100, der er en 100, der er en 35, 55. Det er ikke ligesom hullet, okay? Men nu er der imens et vanvittigt Team of the Season ud. Så hvis vi pakker noget nu, som er blot, så ved vi, at det bliver vanvittigt. Det sker dog ikke. I første pakke, tror måske også, det her det blot var en 25. Uden at være helt sikker, bliver en Draxler, som åbenbart er CM, det vidste jeg ikke. Julian Draxler i første pakke, det ville selvfølgelig være fedt, hvis vi lige hæver en blå. Altså, det var voldfedt. Sidst, da vi lavede hullet, der fik vi faktisk Aspas. Det var sådan 300.000 coins, det var helt sygt. Kan vi hive noget hjem i dag, der bare minder om det der? Hvis vi tjener 400.000, overvej det. Hvis vi på de her pakker, det sker ikke, det ved jeg godt. Men hvis vi tjener 400.000 på de her pakker, har jeg fået 91 rated Patrick Vieira gratis. Han kostede 400.000 i alt, på grund af røde kort, der havde liggende i klubben. Og en tradable team of the season fra især League One SBC'en, eller Paxen osv. 400.000, det tjener vi nok ikke, men vi kommer ikke til at være langt fra, hvis vi bare får et semi-godt packpull. Jorginho Rabiot får jeg nok svært ved at sælge for så meget. Hey, vi fik Pelé. Ja, nej, okay. Jeg var også godt fitness. Ja, to. Jeg vil snart nede på kun at have spiller tilbage. Ah, okay, der er også lige nogle af dem her. Tror vi ude nogle 30k pakker. Ikke rigtig nogen, hvor man sådan nogensinde får noget, tror jeg. Ingen gang et board, vel? Ingen gang et board. Det var lidt sjovt med hullet. Der fik man altså lidt flere. Jeg ved ikke, mange 100k pakker. Jeg tror næsten, vi fik 400k pakker for at lave hullet. Så vi ikke helt her. Sølvspiller, det siger mig ikke lige det store, må jeg alle rundt. Så videre til... Ja, det værste, jeg skulle til at sige kun guld, men nej. Der er lige en til af dem her, hvor der også er 6 sølvspillere. Men måske en 86 plus guld. Nej. Board? Nej, de er ikke gode. Ja, lad mig prøve at hype dem op. De er ikke gode. Men nu er vi så også nede på, at vi har 45, 55, og resten det er bare spillere. Jeg tror, du købte faktisk kun 45, eller 45 det er også kun spillere. Uden at være helt sikker, men i hvert fald gode pakker nu. Jeg kan godt tillade, at nu sætter jeg mine forventninger lidt op. 5 pakker tilbage. Ja, jeg synes godt, vi må sætte forventningen lidt op. 45, det er lang tid siden, vi har været gode venner, og vi er heller ikke gode venner i dag. De plejer bare ikke at være gode. Det har de været før. De er ikke gode længere. Vi hiver en... Rufier. Åh, wow, jeg gættede det. 84. Der er måske ikke noget stolt af at gætte, men... En lille bonus. Altid kan gætte det. Spanske målmand, det er sjældent, det sker. Franskmand, der er ikke lige så mange valg imellem, men jeg gættede alligevel rigtigt. Og der var ikke noget at komme efter. Okay. Så tager vi lige en 55k pakke, så vi kun spiller tilbage bagefter. Det er ikke... Vi er ikke tæt igen. Heller ikke noget... Vi har ikke fået noget som helst overhovedet. Vi er ikke tæt på at tjene de 400.000 hjem. Men altså... Det kan stadig ske. Nu har vi trods alt kun spillere tilbage, så er det selvfølgelig spansk målmand nu. Jeg har nok gættet på Reyna, lad os nu være ærlig. Ham eller Kepa er dem, jeg plejer at gætte på mest. Er vi ikke tæt på at tjene de 400.000 hjem? Ingen gang tæt på, men en enkelt spiller i en af de tre sidste pakker, hvor vi har 60 spillere eller sådan noget. Og Reyna var der faktisk bare. Ja, 60 spillere eller sådan noget, jeg gør godt med. 5, squad fitness. Jeg er sikret til weekenden, boys. En enkelt i så er vi bare lidt på vej. Hvis vi vil 50k og 200, kom så. Første pakke. Der er sørme noget i bunden. Det tog sin tid. Det kommer. Det er dog ikke blot. Men vi tager en Hazard, en De Bruyne eller en Isco for... Er det Isco igen? Og det er jo David Silva. Okay. Jeg heller har haft... Nej. Han er også 89, tror jeg, han laver. Hey, fuld dans og sådan noget der. For David Silva. Ellers havde det været Isco 3 gange på 3 dage. Det havde måske også været lidt for meget af det gode. Det er faktisk en spoiler for min video i morgen. Okay. Han er ikke den bedste, kan man så sige. Men en David Silva. 89 rated. Det tager vi bestemt. Det er ikke 400.000, men vi kravler stille og roligt på vej imod. I hvert fald måske kun 300.000 i minus. Især hvis der lige kunne ligge en 86, eller 286, en 87, en 88, et eller andet. Eller Nathaniel og Viviano. To danskere. Det tager vi også med. Men ja, så 89 David Silva. Det er cirka 40... næsten 50.000 coins. Og med alle de 84 rated, vi også har fået, det er lige før, jeg tror, vi er oppe på at lægge i første pakker til sammen nu 100.000. Det vil sige minus 300.000 indtil videre. Og vi har 200k pakker tilbage til at fjerne de 300.000, gør det til 0, og så er vi gået fra 88 til Prime Vieira. Hvilket selvfølgelig også betyder, at vi har tjent den der 1 million coins, som vi solgte 88 Vieira for. Det er helt vanvittigt. Det skal vi selvfølgelig også huske, vi har solgt den anden for en mil.
Så lad os se, det bliver ikke til noget 86 plus her. Der er pres på det sidste pakke endnu. Der er virkelig, virkelig pres. Får du en info om fra Senegal, der er vel sådan 2 re-rating. 76, stærk budget. Tænker ikke, der rigtig ligger noget her i. Måske 2 info om, hvis vi er heldige. Næh, ikke det store at komme efter transferlist med dig. Giv mig alle klubben, dubletterne, ingenting. Og nu er det stille og roligt ved at være tid til den aller sidste pakke i den her video. Nok går jeg ud fra. Det kan godt være, jeg laver en til, hvis jeg formår at spille nok Food Champions, skrabe nok gode kort sammen, til vi kan lave endnu en Icon SBC. Så kan jeg nok ikke løbe fra en grill længere, så må det nok næsten blive ham. Det bliver til en Arsenal Icon. Der skal ligge cirka 300.000 i den her pakke, så har vi lavet den fuldstændig gratis. Og allerede lige nu, der er vi 700.000 eller sådan noget i profit på at gå fra 88 til 91. Så jeg klager ikke. Skal vi se, kan vi lukke af på noget godt? Det kan vi bare ikke. Heldet, det var der, da vi lavede Root Hullet, der fik vi Aspas for 300.000. I dag, ikke det jo helt store. En vitsel. 85 godt nok, men det er ikke lige her, der ligger flere 100.000 coins. Så ikke de vilde pakker for Viera. Desværre, man håbede, det skete ikke. Og nu kan jeg så også for sidste gang sige, drømmen om en ultimativ Team of the Season er officielt slut. Det var godt, mens det varede. Spænding var der i noget tid, men det skete ikke. Måske næste år hiver jeg 99 Ronaldo eller 99 Messi hjem. Det skulle bare ikke være i år, på min egen account i hvert fald. Oj, var den spoiler? Undskyld. Så den her 88 Viera, solgt for næsten 1,1 million, er officielt blevet erstattet af det her monster at kort. Prime Patrick Viera, han ser bare større ud. Han er ikke større, det er det samme kort, bare med bedre stats. Han skræmmer mig bare mere. Er det bare mig? Prøv lige at se det stats. Prøv lige at se det. Der er ikke noget menneske i jorden, der kommer forbi ham. 30-0 confirm faktisk. Så mit hold det ser sådan her ud, hvilket er helt sygt at tænke på. Og jeg ved ikke helt, hvad næste upgrade skal være. Jeg har 1,2 mil. Jeg skal følge lige spille VL, og så får vi rewards igen. Jeg ved ikke rigtig, hvad rewards bliver på det tidspunkt. Men jeg ved godt, jeg har snakket om det i noget tid, men det kan godt være, det er tid til penge din jo. Bare fordi nu har jeg brugt dem så lang tid, kan vi lige prøve noget nyt. Jeg vil rigtig gerne have den der 96 i mig på holdet. Det kræver dog noget formationsskifte osv. Men jeg ved, hvordan det kommer til at se ud, bare roligt. Og det skal nok gå op. Jeg er spændt på, hvad det ligger at give mig. Jeg håber selvfølgelig at hive en elite hjem til jer, så der er rewards igen i næste uge. Hvis jeg ikke kan få elite, så er der også noget galt. Det er mere tiden, problemet ligger den her weekend. Fordi når I ser den her video, så er jeg nemlig på vej ind og se KSI-koncert i København. Så det bliver fedt. Og hvis du synes, den her video den også var rigtig, rigtig fed, trods det, der ikke var det store packlog, lad os være ærlig, så må du gerne smide et kæmpe like på videoen. Måske sidste Icon SBC for mig i år. Eller måske så laver jeg angre, hvis han spiller nok Foot Champions til at få nok højt rated spiller. Det ved jeg ikke, det med tiden vis. Kunne du lide videoen, smid selvfølgelig et like, som jeg er så god til normalt. Subscribe, hvis du er ny, og så ses vi næste gang. Hej hej.